Om nogle år vil denne lille afrikanske plante blive til et stort vidundertræ. Pakjatræet kan nemlig vokse hvor som helst, også i tørke. Og vigtigst af alt, så producerer den frø, der har højt proteinindhold. Og det kan gøre gør det her træ til Afrikas egen nødhjælp. Velkommen, Mette Kronborg. Det er det, du netop fundet ud af. Du har lige været i Burkina Faso. Og noget af det, du har lavet, det er blandt andet en PhD, som skulle have handlet om noget helt andet. Men så stødte du på det her træ. Og hvad skete der så? Så så jeg på, hvad der var lavet, og der var lavet en masse på biologidelen. Så tænkte jeg, vi må kunne hjælpe de her folk, som har det her træ, så de kan tjene nogle flere penge. Og så var det egentlig sådan, det hele startede. Altså du så, det var et træ, der kunne en masse ting, men der var ingen, der rigtig havde fundet ud af om... De udnytter det jo dem selv dernede lokalt i Burkina. Men der var ligesom ikke nogen, der havde kigget på det forskningsmæssigt og set, hvordan kan vi optimere de her ting. Og så tænkte jeg, det kan jeg da prøve at se, om jeg kan gøre. Og det er et fantastisk projekt, og inden du fortæller præcis, hvad du har gjort, så lad os høre, hvad er det, det her magiske træ kan, når det så engang vokser op? Ja, det her det er jo det lille træ. Det er et halvt år gammelt, cirka. Jamen det er, at vi kan ende med, at vi får de her zumbalakugler. Det er slutproduktet, der hedder zumbala. Og man tager, det her det er en frugt fra som træet, hænger på træet, ikke? Som hænger på træet. Og der tager man frøene ud af. Må jeg prøve? Ja. Så gjorde jeg det bare. Det må du også gøre. Og der er simpelthen en masse frø, som ender med at være... Som her. Sådan nogle her. Ja. Og hvad gør man med de frø? Dem koger man, og man fermenterer dem, og man gør en masse ting i løbet af 5 dage. Og så tørrer man dem til sidst, og så triller kvinderne til små kugler, og så får man dem her. Som så er en slags hvad? Hvad kan man bruge det her til? Andre har sammenlignet det med bouillonterninger, så det er måske det bedste, den bedste sammenligning. Man tager den og støder den i en morter, stor morter dernede, og putter det i sovsen, den daglige sovs, og så får de protein på den måde, for de har ikke råd til kød. Og det er noget, de spiser flere gange om ugen, ikke? De spiser... Jeg har lige været nede og lavet interviews nu, og mine undersøgelser viser, at 4-5 gange om ugen, der spiser alle familier i de områder, jeg har undersøgt i Burkina det. Jeg prøver lige nu at trække vejret gennem munden, fordi det lugter virkelig herinde. Ja, det lugter en blanding af ost. Chokolade. Ja, lidt mærkeligt. Må jeg prøve at smage, om det smager det samme? Ja. Det skal koges, det her. Det skal koges. Hvad hedder det? Men det lyder jo helt vildt fantastisk, det her. Må jeg godt lige gøre sådan her? Ja. Det her lyder fantastisk, og hvis det virkelig er noget, som de spiser, som du siger, og det er populært, hvorfor er du så den første, der finder ud af, at man kan sætte det her system og have et træ til at blive Afrikas egen nødhjælp? Jamen, som sagt, så er der mange, der har kigget på biologien bag det her træ. Og sådan er det tit, at biologer kigger på biologien, og økonomer, som er den anden vinkel, jeg kigger på det økonomiske. Og jeg har bare prøvet at samle det, for det er der, min interesse helt naturligt ligger, og det er det, der interesserer mig. Så jeg har bare prøvet at samle de to, og tænkt, jamen, der er den her naturressource, der er det her træ, hvor de allerede tjener nogle penge, de laver det allerede. Men kan vi ikke gøre det lidt bedre? Hvor er det sej? Prøv at høre, hvad går dit projekt så ud på? Jamen, det går sådan helt... grundlæggende ud på, at jeg har 100 kvinder og deres familier i 10 landsbyer i sydvest Burkina, hvor kvinderne de producerer det her, og de har træer i deres baghave eller på deres mark. Det er de billeder, vi ser her. Ja. Ja. Og de vil så gerne egentlig have nogle flere træer, og de vil gerne kunne komme af med det zumbala, som de har dernede. Så det har jeg været nede og kigge på, hvor kan det afsættes i resten af Burkina, fordi der er en efterspørgsel. Og det er bare svært at få distribueret ud, så jeg prøver på at se, hvordan kan vi gøre det. Samtidig så vil de gerne have nogle flere træer, så de kan få nogle flere frugter, så de kan sælge noget mere zumbala. Det lyder som om, det kan alt muligt. Altså, der er protein og fedt og næring i det her. Og så kan træet vokse hvor som helst, og de kan tjene penge på det. Ja. Det er et træ, som er oprindeligt til det her område, hvor at jeg arbejder i Burkina. Og det er et meget barsk område, der er meget tørt. Og det her træ er oprindeligt dertil, så det kan klare sig meget bedre end mangotræer af andre arter, som man... introducere til området. Så det er en fordel, specielt når nu at alle snakker klimaændringer og hvad der sker i fremtiden. Hvad skal der til for, at du får det her projekt udviklet, så det bliver, som du gerne vil have det? Jeg skal gøre min PhD færdig og behandle de her resultater og se, hvad det giver. Og samtidig så er jeg ved at prøve på at etablere sammen med kvinderne dernede 10 plantager, en plantage i hver af de 10 byer, hvor at de selvfølgelig får nogle flere frugter, så de kan sælge noget mere zumbala, men samtidig så vil vi gerne have, at det bliver CO2-certificeret. Det betyder, at de kan få nogle penge for at have træerne til at stå på deres mark af nogle firmaer i eksempelvis Danmark.
i CO2-kvoter, ved salg af CO2-kvoter. Ja, altså ja. Simpelthen fordi træet, det optager CO2, og på den måde, så kan man sælge, og du siger, at man kan tjene op mod, en landsby kan tjene 80.000 kroner, ja, ikke? Ja, på 5 hektar parkiertræer, der kan de tjene 80.000 i løbet af den her periode, og på 15-20 år. 80.000 kroner. Jamen, de kan få en skole, for eksempel, der kan komme nye brønde, og pengene går selvfølgelig til udvikling af de her 10 landsbyer. Og forhåbentlig, hvis det her projekt kan køre, så kan det jo tages andre steder hen. Det lyder som løsningen. Hvad kan det ende med? Kan Afrika ende med at redde sig selv, eller hvad? Nej. Det kan vi ikke, men vi kan gøre det bedre i de områder, hvor de har det her træer, de her træer. Fordi de har Afrikas nødhjælp, i hvert fald for dem selv og i lokalområdet. Mm. Og træet gror i det meste af Vestafrika, men primært der, hvor jeg arbejder. Mm. Så det er jo det område, som jeg ligesom fokuserer på. Men vi kan hjælpe dem, så de har nogle muligheder i dagligdagen, som gør, at de måske har nemmere ved at overleve end andre steder i Afrika. Og lige konkret her, der søger du altså, at nogen har lyst til lige at investere lidt i det, ikke? Ja, rent CSR-mæssigt, at der er nogen, der siger, at det her det er en rigtig god idé. Vi vil gerne hjælpe med at etablere de her plantager, så at vi hjælper nogen i Afrika, og de hjælper klimaet og hjælper med, at folk overholder deres CO2-kvoter. Bortset fra, at jeg lige skal have en ordentlig opskrift på det her, så lyder det jo helt fantastisk. Held og lykke med det. Mange tak skal du have.